På den tid befalede den romerske kejser Augustus, at der skulle foretages en folketælling i hele kejseriet. Denne folketælling foregik før den, som fandt sted, mens Quirinius var guvernør i Syrien. Alle tog afsted for at lade sig indskrive på listerne i den by, de stammede fra. Da Josef var kong Davids slægt, måtte han rejse fra Nazaret i Galilea til Betlehem i Judæa, Davids fødeby. Han var nødt til at tage sin forlovede Maria med sig, selvom hun var højgravid. Mens de opholdt sig i Betlehem, kom det tidspunkt, hvor hun skulle føde. Maria fødte sin søn, den første fødte. Hun svøbte ham i et tæppe og lagde ham i en krybbe i staldrummet, for gæsteværelset var optaget. Samme nat lå nogle hyrder under åben himmel og vogtede får på marken uden for byen. Pludselig stod der en engel foran dem, og hele landskabet lå badet i et strålende lys fra Guds herlighed. Hyrderne blev forskrækket, men englen beroligede dem. Vær ikke bange, sagde han. Jeg er kommet for at fortælle jer en stor og glædelig nyhed, som angår hele folket. I nat er jeres frelser født i Davids by. Det er Messias, og han er jeres herre. Det her skal være et tegn for jer. I vil finde et lille barn, som ligger i en krybbe, indsvøbt i et tæppe. I det samme brød himlen ud i jubel. En hær af engle lovpriste Gud med følgende sang. Al ære til Gud i himlen, og fred på jorden til dem, der gør Guds vilje. Da englene igen var vendt tilbage til himlen, sagde hyrderne til hinanden, lad os gå ind til Betlehem og se, hvad der er sket, det som Gud har fortalt os om. Så skyndte de sig ind til byen, hvor de fandt det sted, hvor Maria og Josef boede, og de fandt barnet, som lå i krybben. Hyrderne fortalte nu, hvad englen havde sagt om barnet, og alle, som hørte deres beretning, var forundrede. Maria tog alle ordene til sig, og tænkte ofte senere på, hvad der var sket den nat. Hyrderne vendte glade tilbage til fårene på marken, imens de lovpriste Gud for alt, hvad de havde set og hørt. Det var jo sket, som englen havde sagt. Da drengen en uge senere skulle omskæres, fik han navnet Jesus. Det var det navn, englen havde givet ham, før han blev undfanget i sin mors liv.